Tillykke med fødselsdagen, mor. Tak, lille Basse. Nå, er du ved at være klar til, at jeg kommer? Ja, jeg har bagt boller. Boller? Kom noget glasur på, så bliver din gamle mor glad. Vi ses snart. Ja, hej mor. Glasur. Nej. Okay. Nej. Martin, overvågen. Jeg tænkte bare på, at om jeg måtte låne en kop flormelis. Hvis det er okay. Kom ind. Tak. Du ligner altså ellers ikke lige sådan typen, der bruger flormelis. Nå. Hvad ligner jeg så? Sådan en brun sukkertype. Nå. Ja. Hvor meget skal du bruge? En kop vil være fint, tror jeg. Ja. Det er sgu ikke noget, der hedder. Nej. Altså, jeg kan også bare spørge naboen, hvis det er mere belejligt. Du har en tjeneste. Ja. Så får du gratis. Jeg tror ikke bare, jeg skal spørge naboen. Hey. Yrsa. Anden. Og hvis du fucker med mig... Ja, Yrsa, anden sag. Den klarer jeg. Hej Bassemand. Jeg tænkte bare på, har du husket at sætte ovnen til 200 grader? Ja, mor. Det skal jeg nok. Ja, hej. Ja, hej. Færdig, hva'? Hvad så, frækt fyr? Hvad kan jeg hjælpe dig med? Det var fordi, at Tim, altså nabo-Tim, nabo-Tim, nej, jeg mener, at jeg skulle hente nogle penge her. Jeg har ingen penge. Okay. Men hvis du går op til Henrik Hansen på 4. sal, Ja. så skylder han mig nogle penge. Ja. Men hvis du har tid, så kan jeg godt give dig fransk på klods. Nej, det er meget sjovt, du siger det fransk. Jeg har altid ønsket at lære fransk, men min mor, hun kommer, så... Ja, hej. Toodaloo. Hvad nu for? Ej, for fanden da! Du er dog fandme kraft. Hvad fanden vil du? Yrse sagde, at jeg skulle... Kom nu til sagen, din klapper, mand. Hvad snakker du om? Yrse sagde, at jeg skulle... at du... penge. Yrse siger, du skylder hende penge. Jeg skylder ikke Yrse en fucking krone. Hold nu kæft, altså. Men, nej, undskyld, jeg... Hvad laver du, mand?
klar? Hun er vild, hva'? Tak. Ses. Tillykke, mor.